Hej YouTube. Ups, jeg kom til at lukke mit Minecraft. Nu vi skal mig og en der hedder Mads. Vi havde tænkt os at spille lidt Block Party i dag. Ja. På serveren HiveMC. Ja. HiveMC.eu. Hvis der er nogen der har lyst til at join. Der er Block Party på, og så er der også spiller. Jeg kommer til at spille meget på en server der kaldet Mineplex.com. Det mener jeg har sagt i en af mine andre Block Party videoer, som også snart bliver lagt ud. Men ja. Vi er klar til at starte nu. Okay, vi er i gang. Og det gælder så om her. Der kommer en blok. Jeg er også på den. Ja, jeg kan se dig. Så kommer der en blok i vores inventory, så skal vi finde den farve her. Godt, gik du ud over kanten. Ej, bare bliv ind på og kig på mig. Jeg fandt lige en blok her. Se mig. Nej. Jeg har en. Jeg har godt set den, jeg er her. Jeg ser den. Oh my god, det. Speed increased 5. Der. Pink! Jeg er på den. Den er altid mega nem. Jeg ved ikke hvorfor den er så nem. Jeg tror jeg dør ved den her. Det er altid den her, der er svær. Blå. Nej! Men skete der min. Der var den 6 tilbage nu. Vi ser lige det her game, og så prøver vi det næste. Skal vi se det færdigt, eller? Ja, lad os lige se det færdigt. Fordi vi er endelig sammen, så vi skal ikke risikere, at vi ikke kan komme sammen igen. Jeg tror, hvem holder du med? Jeg holder med... Jeg holder ham der står derovre. De der to, der står og hopper derovre. Der er kun 3 ham der næsten er helt blå ved, eller det er en pige, jeg ved ikke. Hallo, vil du se mig lave spaz mode? Kig. Og vi har vores vinder. Wow, de ser ud alle sammen, det her vinder. Det er Pikachu med solbriller. Vi tabte til Pikachu. Okay, er du også røget ud? Ja. Okay, ind i den igen. Ja, ind i den igen. Er du joinet? Yep. Det er jeg også. Jeg kan se dig. Og spillet starter bare snart på grund af det. Der er ikke så lang tid til. Den der hedder Baker Cake, okay? Nå, jeg glemte sgu det til sang. Baker Cake. Nej, Mega Cake. Mega Cake. Hvad farve er den? Det har jeg glemt. Men den er på næst nederste række i starten. Mega Kate. Okay, den tager jeg også. Okay, vi er klar til at spille Block Party. Og der starter faktisk allerede om 1 minut. Det er ret stærkt. Tænk, hvis der var en strip-sang. Og vi er klar til at starte Block Party lige om lidt. What? Lad os gå lige tjekke nogle af de der skins. Der er nogen, der har nogle mega fra de skins. Så stille dig det, jeg skal se de skins. What? Fuck, jeg hurtigt med speed, det her. Hallo, har du også speed? 2. Ja, vi har speed 2 i uendelig tid. Hvordan kan der være en dernede, når vi ikke engang har startet? Han hacker sikkert. Hop og... Det er ligesom Team Fortress, du skal hoppe og crouch for at komme ind. Forstår du det? Ja. Ej, det havde egentlig været awesome, hvis du kunne det. Det kan man med en speciel mod. Men den kan vi bare ikke få ind. Nej, man kan ikke bruge mods på server. Jeg har prøvet at køre det her nogle server på tjekket, men det duer ikke så godt. Okay. Der er ikke andet end 5 sekunder til starter. 4, 3. Og vi håber, den her runde kan gå lidt bedre. Alle de runder, jeg har spillet Block Party i videoen, det er ikke sikkert, det kommer ud. Måske gør det. Den her bliver nok den første video, jeg kommer til. Science! Ja, den er over den hele. Det er ikke den! Okay, du står en. Du var tæt på, Bruk! Hvad får vi? Light Ray! Jeg er på den! Jeg er også på den. Ja, det er du den eneste. Se dig! Der er en bane, der røg. Shit. Hvorfor lægger det hele tiden så meget, når det er? Nej, det er den her bane, den er sådan nederen. Okay, jeg har fundet den! Jeg har også en. Ham der. Han stod på en orange. Ja, det er også mega svært at se forskel. Nogle af dem er sådan grå. Grå.
stod næsten på den brune. Brun og grå, de er altså rigtig svært i forskel på. Mor. Det er helt ude i kanten, helt ude i kanten. Jeg ved ikke. Og det billede på mig. Det synes som der stod i luften. Yellow. Okay, jeg er på en. Se om jeg har... Jeg er på en yellow. Ja, mor. Vi tager tilbage. Vi er egentlig ret noget langt. Vi er allerede til spil level 4. Shit. Jeg overlevede. Det var så tæt på. Der var en, der døde. Lime! Jeg klarede den. Klarede du den også? Døde du? Nej, mor. Det er det ikke. Mor, jeg ved godt, det ikke er. Jeg overlevede. Jeg var så tæt på at tage den lille af. Purple. Jeg klarede den. Nope. Overlevede du? Nej. Mor, jeg vil lige se, om jeg kan finde, jo. Jeg klarede den. Nej, det er døde! Giv mig et øjeblik. Vi ses. Oh my god, no. Det nej, vi er tilbage. Jeg klarer den ikke, den her, men vi kommer også gået langt lige den her rundt. Og så ringer vi til lidt. Hans mor kom lige med det op til. Jeg er ikke så godt timet, men ja. Så slukker du computeren. Det her, det smager bare saft, og det ikke smage, der er noget i. Sluk computeren. Mads Pie, du kunne bare... det skal ikke. Jeg hørte godt, du skulle lukke. Så sluk computeren. Vi har ikke ved dig. Jeg skal bruge et øjeblik. Hvad skal du? Hvis han lige er væk, så kan vi lige så godt holde det spille lidt imens. Vi tager et game også, og så bliver den her video for i dag. Så slutter vi for i dag. What? Så er det mærkeligt, ham der. Mario. Kom her. Se på dig. Men der var nogen, der har sådan nogle mega funny skills. Hvem er det der? Det er ikke lige den hende der Tails for Sonic. Lad os tage en sang. Vi tager den der. Make a cake. Ja. Ups, DJ. Eller hvad den hedder. DJ. Hvad hed den der? Kan man ikke skifte sangen igen? Ja. Jo. Jeg håber selvfølgelig, jeg kan vinde det her game, men jeg løber ikke noget. Giro kunne godt sige det. Spider... Det er grisemand... Eller hvad skal vi kalde ham? Spidergrisen. Det skal han hedde. Det er Spidergrisen. Ham holder jeg med, han skal vinde. Eller jeg skal vinde, og så skal han gå på, og så skal han dø lige sammen med mig i finalen. Så skal begge to falde ned samtidig, så skal han ramme jorden lige før mig. Det skal vi to skal vinde. Sej. Det skinner flot. Ellers havde jeg ikke hængt ham ud. Ellers hænger jeg ikke ud med dig. Det gider jeg ikke. Kom kun til skin. Okay, vi sparer. Spiderkrisen er klar. Hvis man dør ved den første af det pili, det plejer altid at være sejren her, men... Det blev det bare ikke lige i dag. Det blev white. Der er heller aldrig nogen, der dør ved den første. Det er også lidt pinligt, hvis man gør det. Hvor det bare er få. Men der er virkelig få, der dør ved den første. Sejren. Okay, godt. Spidergrisen overlever. Ja, han er der, man kan overleve. Sej. Lige ved. Jeg føler virkelig, at du er så sej. Ja. Spidergrisen overlever du. Hvor er han? Ja, han overlever. Spidergris, hvor er du? Nej. Du må ikke være død. Det må du ikke. Jeg mener det. Der var eddermame mange, der døde. Nej, Spidergris!